Ud fra paragraf 1 i markedsføringsloven skal erhvervsdrivende udvise god markedsføringsskik. Dette betyder, at erhvervsdrivende skal tage hensyn i deres markedsføring og ikke vildlede forbrugeren. Paragraf 4. Skjult reklame og reklameidentifikation. Når en virksomhed fremviser en reklame, skal den indeholde reglen om reklameidentifikation. Det betyder, at man som forbruger klart skal kunne identificere og vide, hvilken form for markedsføring, der er anvendt. Dette er uanset hvilket medie reklamen er bragt i. Dette er et eksempel på en overtrædelse af paragraf 4. Fie Laursen, som er blogger, har uden at oplyse forbrugeren om markedsføring, lagt et billede ud af Arlas produkter og skrevet positive ting om det. Dette er ulovligt, da det er skjult reklame for Arla. Paragraf 5. Sammenlignende reklame. Reklame som direkte eller indirekte henviser til en konkurrent vare eller tjenesteydelse, som udbydes af en konkurrent. Dette kan fx være, at den ikke må give anledning til forveksling med konkurrenten, eller at den ikke må miskreditere konkurrenter, varemærker med. Eksempel på overtrædelse af paragraf 5 kan være nemlig.com, som nævner Netto i deres reklame og dermed sammenligner sig med dem. Paragraf 13. Paragraf 13 indebærer bestemmelsen med udgangspunkt, at det er totalprisen, der skal oplyses første gang prisen af en tjenesteydelse eller varen oplyses. Paragrafen er med til at gøre det lettere og hurtigere for virksomhederne for at kunne danne sig et overblik over retstilstanden for oplysninger om prismarkedsføring. Styk 1. Prisen for en vare skal oplyses som en samlet pris. Det vil sige, at prisen, der er oplyst, er inklusiv gebyr, omkostninger, moms og alle andre afgifter. Det er altså varens totalpris, der skal oplyses. Styk 2 indeholder den generelle forpligtelse til at give prisoplysninger ved udbud af tjenestesydelser til forbrugeren på tilsvarende måde som for varer. Som der kan ses her, har vi selv lavet et eksempel på en overtrædelse af paragraf 13, hvor bredbåndsvirksomheden har undladet at oplyse varens totalpris.